Jeg vil kun være sammen med jer. Yeah, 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 yeah. Jeg vil kun være sammen med jer. Yeah, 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 yeah. Op og hop, så er min ven. Så skal vi ud og holde min ven. Yeah, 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 yeah. Hold min ven. Jeg vil kun være venner med en person. Men man kan blive flere, så er man besties. Yeah, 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 yeah. Jeg vil ikke kun høre på dig. Jeg vil ikke kun høre på dig. Yeah, yeah. Du skal op og stå. Op, op, op og stå. Så hopper du så meget du kan. Gå din vej og kom igen. Yeah, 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 yeah. Men vi vil op og hop, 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 hop. Vi vil ud og gå, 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 gå. Men hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Vi vil kun hop, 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 hop. Men hvad skal vi gøre? Ja. Vi vil kun hoppe og danse med vores venner. Vi vil også eller bolle mine venner. Og vi vil kunne kisse mine venner eller søs. Vi vil kunne være bedste og men wow, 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 wow. Vi vil kun mamma. Kun hvad vi vil. Vi vil danse, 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 danse. Op og stå. Danse, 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 danse. Ned, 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 op. Danse, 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 stop. Så er du med. Tag din hånd og gå med. La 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 la. La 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 la. Kom, vi er venner. Vi kan være bedste og fjender. Og ja, hvis man har en fjende, hvad skal man gøre? Ja, ja, hvad skal man gøre? Ja, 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 hvad skal man gøre? Ja, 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 hvad skal man gøre? Ja, man kan sige undskyld og gå sin vej. Jeg siger, hvis hun ikke lytter, eller han ikke lytter, så bare gå din vej. Og så, let's go. Så skal vi op og danse, danse, danse. Op og danse, danse, danse. Så siger vi stop, så gå din vej. Men vi vil kun høre på dig. Ja, ja, ja. Så siger vi stop, stop, gå din vej. Vi vil ikke se på dig. Så kom igen, så bliv god. Så kommer vi hjem igen. Wow, wow, wow. Vi ville kun se på dig. Og like og subscribe. Tak for at se med i denne video. Hej hej.